vi kommet ud til søerne. Hen til søerne, hvor vi sover i nat. Ja, det skulle bare fjong. Det skulle lækkert nok. Ja, vi skal bare lige i gang med fisk. Og så skal man ændre Marius. Ja, han venter sgu lige på sin fiskestang. Så det er sgu fjong. Okay. Vi har lige været over i den der sø lige ved siden af vores shelter. Og nu er vi på vej over en anden sø. Jeg har fisket med 2 stinger, og Marius fisker med 1 stang. Og ja, vi fangede ikke noget, men vi så nogle arbor og sådan noget. Eller vi skal til venstre her. Men ja, det bliver sgu godt nok. Det er sgu lækkert nok. Jeg synes. Så Marius skulle lige fange en arbor her. Og vel lille arbor. Så for satan, vi har fundet et nyt spot her. Og Marius sidder fast. Med mit grej. Satans. Igen nu også. Men ja, det skal fjong. Vi har cirka kastet proppen ud. Sådan lidt herud. Her ved starten. Og så har vi vores shelter lige her. Og jeg synes lige, at I skal have en rundvisning fra shelteret. Så ja. Det er egentlig bare vores shelter. Det er meget fint. Her. Og herinde sover vi. Yes. Og vi har masser af brænde med. Og vi skal faktisk lave nudler til aftensmad. Det er godt. Det er fandme flot herude. Kunne godt være lidt mere gang i det med fiskene, men ja. Sådan er det. Så er der fandme bid. Det var en lille arbor. Og se et lille trick, man kan med en arbor. Man kan tage fingrene ind i munden og holde den sådan her. Fordi den har ikke nogen tænder. Og det er den bedste måde at holde den på. Ja, vi ses. Så har vi ude at fiske med en masse søer. Nu skal vi tilbage og lave lidt mad. Så er du sgu mad? For satan da. Der er fandme nede med mad. Sgu da hyggeligt nok. Ja. Og ja, så dumt som jeg nu er, så har jeg glemt noget i sådan en skål, som mig og sådan er med. Så jeg bliver nødt til at drikke, men... Ja, jeg bliver nødt til at drikke en drikkedunk, hvor jeg fylder nudler i, så det er sgu da hyggeligt nok. Vi lige går over til sø, vi har lige været tilbage og holdt en pause, hvor vi lige fik noget mere at spise, men ja, nu har vi kastet en prop ud. Der er lige nogle russer herovre. Det er det spot, vi var. Fuck russer, mand. Ja, men nu, så venter vi sgu bare. Jeg har lige kastet den ud, så trækker den ind igen. Og da den lå derude, så var der sådan noget, der var nappet, så proppen stod sådan her. Så ja. Der er et eller andet, der piller ved proppen her. Det er også ved at være solnedgang. Jeg tror, det har et eller andet med det at gøre. Og nu stopper den lidt. Nej. Hvad fanden var det? Ja, vi kan lige høre en stor fisk her til venstre for os. Jeg prøver at trække ind. Ja. Der var sgu ikke noget. Nej. Yes, så nu er vi færdige med at fisk. Det er ved at blive lidt mørkt nu, for som I kan se her. Der er en fin solnedgang. Vi har sat bålet til. Og jeg har lige sat mere brænde på bålet. Og så har vi lavet sådan nogle nudler. Og det er sygt. Det er sådan nogle creamy nogen. Fordi de har stået i over bålet i lidt tid. Men ja, det skulle hygge. Det skulle grine ham der. Og jeg prøver lige at flytte der, så gryden kommer lidt ind over bålet. Ja, jeg tænker, at vi tager på en eller anden sidequest. Jamen lidt. Fuck. Sådan der. Jamen, det skulle hygge det her. Så siger vi godnat herfra. Jeg tror den er midnat. Vi skal lige spise noget slik. Ja.
Og så tænkte jeg bare, at vi går i seng, så nu filmer vi ikke mere for i dag.